Ja, hej og velkommen til Michaels YouTube-kanal, Sharefinder The World. Jeg har været inde og kigge på ham her, Henrik Fisker. Han har jo lavet en CUV, elektrisk bil. Jeg ved, han har prøvet ihærdigt mange gange at prøve at komme ind på det amerikanske marked. Denne bil her er faktisk ret billig i forhold til mange af de andre elektriske biler. Og den er ret fed, synes jeg. Jeg har været inde og kigge på en her. Der findes fire forskellige typer af hans biler her. Den hedder Fisker Pære. Står det på dansk. Ind i fremtiden med os, ikke? Henrik Fisker hedder han, ikke? Og de har skabt en meget fin bil her. Og I kan jo gå ind på deres side, der hedder Fisker. INC kom og finde, ikke? Og så er der Run, også denne her. Det var der på et tidspunkt. Vi prøver at gå. Så er der Ocean her. Det er denne her fuldstændig elektriske, dynamiske driver bil her, han har lavet. Og den synes jeg er super fed. Altså virkelig super fed. Og den kan række op til 350 miles på en opladning. Det er meget mere end Tesla kan. Det er altså ret vildt. Powerbank. I kan gå ind her selv og læse om de forskellige ting, ikke? Er der sådan noget smart track i? Og så kan I få den ind på telefonen i jeres app. Ja. Jeg synes, parkere min bil. Den kan også parkere. Limo tilstand. Hvad det betyder, det ved jeg så ikke. Men okay. Det vil sige, at de har sådan en touchskærm om bagved. I kan sidde der og være med på. Ja. Så er det jo med bæredygtige materialer, de har brugt. Så brug af genbrug materialer, hvor det er muligt at sænke CO2-aftrykket ved at producere disse holdbare og smukke luksusstoffer. Ja. De ser ud som de har gjort sådan ud af noget ud af bilen, ikke? Altså. Ja. Så er der jo det her, det er jo en, det er jo extreme udgaven den her. Der ligger en prisklasse på $68.999. Og det skal du så gange med 7,5, så har du prisen på bilen. Ja. Så kan du så gå ned og se, hvad der så bliver proppet inden, ikke? Det er jo en masse gode ting, ekstra ting, der bliver proppet inden. Hvad har vi så her? Så er der en Fisker Ocean Ultra og Sport, ikke? Der er forskellige typer biler, I kan købe, ikke? Og det er så den billigste, den koster 37.000, ikke? Dollars. Det er altid, det er tid til et smukt og bæredygtigt innovativt og funktionelt elektrisk køretøj til denne pris, ikke? En leasing konti koster $379 om måneden, ikke? Dårlig pris, ikke? Jamen, de gange det med 7,5, så bliver vi oppe i 3 gange 7. Ja, det er en 25. Ja, det er en 3.000 kroner, altså. Ja, det koster det jo også her. Det var lige det, jeg lige vil vise her. Jo, så har jeg jo fundet denne her side her.
hvor han fortæller om det her, og der fortæller de jo også om her, at en opladning, som jeg lige fortalte her, den her nye Fisher her er en lang række video på 250. Men her står der, Fisher anslår, at i 2023 USA'en er i stand til at køre 350 miles, ikke? På en opladning, og så kan I så se, hvad de andre kan her, ikke? Kia'en, det er nok den, der kommer tættest på, tror jeg, ikke? Nej, og den kan køre 310, og Genesis og Volkswagen, ikke? Men hvis vi tager en Tesla hernede, kan den køre 330, cirka, ikke? Ja. Så kan Fisher'en køre lidt mere. Det er jo en, altså i soltager, ikke? Smart ass bil, rent ud sagt, ikke? Det er ret fedt ud. Det synes jeg da, den gør. Jeg ved ikke, hvad en Fisher koster i Danmark. Den koster nok kassen, tænker jeg. For vi skal jo betale alle de her afgifter for at få sådan en bil. Man skal jo nok til Sverige at købe den. Man skal have noget, der falder lidt af. Så har jeg jo, jeg tror, det var aksen, jeg var inde og kigge på her. Ja, så kan I se, den ligger jo, den er ikke særlig dyr. Det er 8x7, det er 56 kroner, ikke? Den ligger i. Lidt mere end 56 kroner, jeg vil skyde på, den ligger i en 65 kroner eller sådan noget. Den er nede i det allerlaveste, den har været længe. Men der står heller ikke noget godt om det som sådan. Jeg ved ikke hvorfor, at de ikke kan komme ind på markedet. I kan jo se, at den står på mellem køb og hold. Og hernede, der står den faktisk i januar som selv. Noget af det første, ikke? Jeg synes, den er lav. Ligger lavt. Når jeg har været inde på den her diagram og prøvet at finde noget, jeg kunne finde noget, der var lavere, ikke? Så var det der måske 6,44. Og her 10. Og hvad står den i? Der står i 8. Nej, jeg synes ikke, det er lavt. Det har taget 5 år, hvis jeg tager maksen, ikke? Altså, det er jo... Her, der står den i 9. Altså, da den kom frem. Og den ligger nede i 8. Her. Jeg ved ikke, hvorfor den er der. Jeg kan jo se, når jeg går ind i statistik, så kan jeg jo se, at det... Hvad er det? Altså, her markedsværdien, den er 2,21 billion, ikke? Den har en 52 uges ændring på minus 46,63%. Det er meget. Det er rigtig meget. På 52 uger har den været op på 15,98 det højeste, som det højeste, og det laveste 6,41. Det vil sige, det er $2 mindre end det her, ikke? Det laveste. Og den har en gennemsnit på 7,46, ikke? Over 200, ikke? Det er jo ikke fordi, at den... Den voldsomt rykker vel, og så når man går ned og kigger her, så er det jo i minus. Og det er jo derfor, den ligger dernede, hvor den ligger. Der er ikke købt nogen. Det tror jeg ikke, der gør. Det tror jeg ikke, han sælger rigtig noget. Og hvorfor? I don't know. I don't know why it's not. Ja. Men det var bare en dansk bil. En dansk bilindustri, jeg lige vil vise jer. Ja, det er min dårlige site her. Der er ikke så rigtig så meget, der sker her. Der er ikke rigtig mange, der gider at trykke på og være min... Det ville være dejligt, hvis der var det. Alle de sider, jeg sidder og skriver til jer og fortæller jer om alle de her forskellige aktier, ville det være dejligt, at der var nogen, der gad at trykke på knappen. Surprise-knappen, det ville være dejligt. Ja. Men jeg vil lige vise jer denne her site her. Det var jo Fisker. Jeg synes jo, at den ser fin ud, den bil her. Jeg synes, den ser lækker ud. Men jeg kan ikke fortælle jer, hvorfor den ligger så dårligt. Det forstår jeg ikke selv. Og jeg har haft been in this car, electric car, driving
Kar her fra Fisker. Henrik Fisker, han er fra Danmark. And he have a company in United States. And he have worked with a car at this car here. I set this over to the original sprog. You can see here. It's a very nice car. Bodies, there's no bodies, so it's white. I don't know why, but yeah. I don't know if this futures companies, electric cars companies is not now. Maybe 4 or 5 years, maybe. Denmark, we have a little, not so many electric cars on the street. We have more benzene car. And this is the future. You can see the fission extreme car here, eh? This one here. There's cars in here. You see, we can find this extreme car. Let's do it here. Yeah, it's nice, eh? Very nice, extreme. Yeah. You can see what you got with this car, which is why the extreming it. Many features, eh? Yeah. The stock is low, and it's $8. It's not. The market value is 2.21 billion. And you can see here it is not good. Well, not good. I don't know why. But which will not sell cars, I think, so will this be sold out. Historic data is not big. This you can see here, sell in January. And Köben here, and we lick here, licking down in 799. Nay, 888 today. And high is 21. Yeah. Not big. I don't know why. I don't know why. I think this car is very good, and I don't know why people don't buy it. It's SUV. It's a nice car. I have been in holders. That is Vanguard, BlackRock, Morgan Stanley, Bank of America is in here. This is for September 29, 2022. Yeah, I think right now is the good to buy. Storage data they have here been in an analyse and holders of bæredygtighed. That store is nothing. And you can see here, if we take this one here, this one here, and we look here, we down under this, the start of the company. And after the start of the company, it has been up and down and up and down and up and down, like the oceans.
And you can see down here in the 10th September 22, and up here, and there's not happened so much down here in 22, and we go over to 20. It's only up in 10. I don't know why. Yes, you can go in and look about this and find out for yourself and read about them before you buy anything. This is very important. You do that, I cannot tell you why the fissure is not growing. I cannot tell you why. But I can think that this is the problem we have in the world, and the prices for everything. I think this is Fisher's timing to come out with the car, but not the timing. He should have waited till now. But you have a product, you need to come out with it. And hope for your best, yeah. And you can see Tesla is down too. And this is not a Tesla problem. This is a Twitter problem, I think. But go in for yourself and find out. I have found this car. I know this car. I have heard about them for two to three years ago. And Fisker, Henrik Fisker, he's a Danish person, man, live in America, and have the company in America. Yeah. Okay. Jeg går back to Dennis igen. Ja. Yeah. Og til jer andre, ja, prøv at gå selv ind og læse. Ikke? Det er Henrik Fisker, og han er jo en dansker, og han har jo startet det der firma op i Amerika, og han er måske kommet ind med han har måske startet op lidt for tidligt. En dårlig timing for at starte det op. Men der var ingen, der vidste, at vi skulle løbe ind i alt det her COVID-19. Og der var jo heller ikke nogen, der vidste, at der ville blive alt det her krig og recession og alt det her fise, der har fungeret. Og det er derfor, jeg tror altså, han er hernede. Ikke? Altså, der har ikke rigtig været nogen, der har haft råd til at gå ud og købe biler og alt det der elektriske biler og sådan noget. Folk har købt det, man kunne bruge nu. Ikke? Lige nu og her. Ja. Det er måske også lidt for tidligt med alt det her elbil og alt det her. Der går jo nok i hvert fald en 4-5 år, før det rigtige tager fat, ikke? Men så kan man jo købe aktien nu, mens den er billig, og så gemme den i de her 4-5 år, og så håbe på, at det bliver godt, ikke? Ja. Nå, men jeg vil smutte igen. Ha' en rigtig god dag. Og to the English people, have a good day to you too.